Hej og rigtig hjertelig velkommen til t-shirt.dk. På t der finder du alt det, du skal bruge til din hverdag. Lad os kunne kigge på, hvad vi har liggende. Mange af de varer, som du finder på t-shirt.dk, er varer, som er i den lidt lave prisende. Det betyder ikke nødvendigvis, at de produkter, vi har på shoppen, de ikke er gode, for det er de. Vi kan tage et par eksempler. Vi har typisk, så har vi selvfølgelig en masse forskellige t-shirts. T-shirtsene her, dem har vi selv udvalgt. Vi vil gerne være sikre på, at den kvalitet, du får, faktisk stemmer overens med det, du kan forvente. Du vil blive overrasket over, hvor god kvalitet den er til den pris, som vi har valgt at sætte den til. De findes selvfølgelig grå og sorte, vi har hvide, og vi har blå, og vi har de basisfarver, det som du forventer, du skal have, når du går ud og leder efter en god t-shirt til hverdag, sport eller til sommeren, eller som trøje ned under din, din sweater. Det, som du også finder på shoppen, er selvfølgelig et stort udvalg af boxershorts til mænd. Der er de klassiske hvide og sorte, og vi har dem selvfølgelig også med farver og spral, hvis det er det, man er til. Er du på jagt efter et par gode strømper, så er der et godt udvalg på shoppen. Der er strømper til mænd, og der er selvfølgelig strømper til kvinder. Nogle af de strømmer, som vi sælger rigtig mange af, det er faktisk de her, som er en ganske glimrende bommelstrømme. Den er lavet til mænd med et diskret mønster. Den har en eller anden årsag, en ret stor appel derude. At vi sælger rigtig mange af dem. Vi sælger selvfølgelig også bambustrømper. Dem sælger vi i forskellige farver. Vi har dem i sorte, vi har dem i sådan klassisk blå. Det er det, der altid er på shoppen. en gang imellem. Så er der også lidt andre farver, vi nu kan få hjem. Og så er der nogle rigtig lækre uldstrømper, både til mænd og til kvinder, og der er også fra et brand, der hedder Festival til Kvinder, et brand, som vi holder rigtig meget af. Der er rigtig god grund til at kigge forbi shoppen her. Hvis der er noget, du ikke kan finde på shoppen, så skriv gerne til kundeservice-t-shirten.dk. Måske kan vi skaffe det hjem til dig. God shopping!